Hej og velkommen til Bilfirmaet. Mit navn er Tobias, og i dag der vil vi tage jer med på en lille tur om, hvordan vi henter biler til vores kunder. Christoffer han skal i dag afsted mod Sverige for at hente en Mercedes GLE, vi har hentet til en af vores rigtig gode kunder. Han ville have en grøn GLE, så vi har simpelthen fundet ham en grøn GLE, der står oppe i Malmø, oppe i Sverige. Christoffer han er allerede ved at pakke bilen, så vi klipper videre til, at han tager afsted. Jamen, mit navn er Christoffer, og jeg er salgstrainee i Bilfirmaet. Lige nu der er vi på vej til Malmø for at hente en Mercedes GLE til en god kunde af forretningen. Der kan jeg se, at vi er fremme om 5 minutter, hvor vi selvfølgelig kommer frem, og så tester vi, at alt er, som det skal være. Vi går bilen grundigt efter, og vi kører en tur i den, for at være sikre på, at alt er klappet og klart, som vi har aftalt, det skal være. Det gør vi hver gang, vi er ude at hente bilerne. Så kører vi tilbage mod Danmark stille og roligt, hvor vi selvfølgelig kører ind og toldsyner den med det samme, fordi at det er en bil, kunden gerne vil have hurtigst muligt. Så tænker jeg, at vi tager den derfra. Men vi er fremme om 5 minutter, så jeg tænker lige får en opdatering lige om lidt. Så er vi ankommet til Karstorff her i Malmø, og alting det var ordnet, da vi kørte hjemmefra. Betalingen er gået igennem og alle de her ting, så vi skal egentlig bare gennemgå bilen nu. Og så kan vi køre mod synshallen og hente nogle nummerplader, så den forhåbentlig kan være indregistreret til kunden i aften. Så kom med indenfor. Jamen, så er vi kommet indenfor, og vi har lige skruet lidt ned for lydniveauet. Men bilen står lige herovre, og I kan se, der står, at den er solgt i forruden. Så nu skal vi egentlig bare lige kigge rundt og sørge for, at alting er, som det skal være, og så kan vi smide nogle prøveplader på og køre den hjem til Danmark. Jamen, så er vi kommet ud at køre. Vi har lige gået hele bilen rundt, og det ser rigtig fint ud det hele. Det spiller, og bilen står jo i den her enormt smukke emeraldgrønne farve fra Mercedes, som virkelig kommer i spil, når den kommer ud i solen. Så det er en rigtig flot bil. Og nu er vi selvfølgelig ude at prøvekøre for lige at se, at alting det spiller. Vi er lige ude at prøve alle featuresne for at se, om der er nogle fejl eller mangler på bilen herinde, men det virker selvfølgelig ikke til det. Det hele det er ligesom det skal være. Så det er bare godt. Og så står vi her med bilen. Vi har været ude at køre, vi har testet det hele, og det ser fint ud, så nu er det bare med at få skruet et par danske nummerpladerammer og nogle prøveplader på, så vi kan komme mod synshallen. Og så kan kunden forhåbentlig få sin bil i aften. Lad os komme afsted.